Med den nye SAL Liftcar har de anskaffet dem en handy modulopbygget sækkevogn på kun 16 kilo egenvægt. Tilslut batteri, og deres sækkevogn bliver pludselig til et altmuligt stykke transportudstyr. Trapper bestiges ved hjælp af akkumulator og motor, og på plane flader er den handy som en normal sækkevogn, blandt andet på grund af de brede ballondæk. Nøjagtigt ligesom ved enhver anden traditionel sækkevogn, der anvendes udendørs af professionelle flyttefolk. Ved SAL-serien er trappebestigningen reduceret til det væsentligste. Liftcar trækker sig selv op på det højere liggende trin og hæver sig kun lige til den ønskede trappestenhøjde. Ved nedstigningen virker motoren som en hvirvelstrømsbremse, og man kan køre lasten ned uden unødige bump. Mesterligt håndteres den også på vindeltrapper og på snævre trappeafsatser. Optimalt sikret mod slagkraftig belastning af støttehjulene med et mekanisk smurt glidenav. Hertil kommer en elektronisk sikring mod overbelastning. Med 2 hastighedsindstillinger, langsom og hurtig, op til 48 trin per minut. Altså et professionelt stykke transportmateriale til professionelle flyttefolk. Bemærk venligst følgende nødvendige anvisninger omkring brugen. Vær opmærksom på, at ingen person befinder sig neden for lasten. Fastgør altid lasten med rem eller lignende. Rør aldrig med hænderne ved bevægelsesmekanismen, mens akkumulatoren er tilsluttet. Ved af- og pålæsning tages akkumulatoren altid af. Liftcar kan således ikke med vilje starte af sig selv under en transport, og liftcar bliver samtidig 4 kilo lettere. På den venstre side af liftcar sidder hovedkontakten til betjeningsenheden. Denne trykkontakt på betjeningspanelet sætter liftcar i opad- eller i nedad-indstilling, hver især med et kort tryk. Trykker man mere end 3 sekunder på tasten, lukker liftcar selv ned. Når LED'en lyser grønt, er liftcar i opad-indstilling. I denne stilling er tasten på grebet aktivt. Løftemekanismen går i gang, når man aktiverer tasten på grebet, og går i stå, når man slipper. Blinker LED'en grønt, er liftcar i nedadstilling. Nu er tasten på grebet ikke aktiv. Lyser LED'en konstant rødt, betyder det, at liftcar er i nedadindstilling, og at støttehjulene bevæger sig hurtigt, maksimalt i et halvt sekund til nedadposition. Når liftcar er overbelastet, blinker LED'en rødt. Den blinker i en periode på ca. 3 sekunders varighed. Ved et tryk på hastighedskontakten kan man ved opadkørsel vælge mellem høj eller lav hastighed. Ved nedadindstillingen er nedsænkningshastigheden fast indstillet, så opbremsningen ved nedstigningen er optimal. For nybegyndere og ved tung last og i svære situationer anbefaler vi at benytte den lave hastighedsindstilling. Skal man vippe en last op, er det nødvendigt at støtte sækkevognen med foden. Man kan også gøre brug af svingarmen med støttehjulene, et hjul eller også trækkraften. For ikke at risikere, at foden kommer i klemme ved svingarmen, er der indbygget en sikkerhedsklappe. Hvis I med foden trykker på den nederste del af klappen, stopper alle funktioner. Hovedafbryderen befinder sig ved den hurtigt udskiftelige akkumulator. Al strømforsyning lukkes ned ved at afbryde ved hovedafbryderen. Man kan også lukke ned ved at tage den hurtigt udskiftelige akkumulator bort, eller ved at trykke på op- og nedkørselstasterne i mere end 3 sekunder. Og hvis sækkevognen ikke har været i brug i ca. 10 minutter, lukker liftcar selv ned. Man skal indsætte den hurtigt udskiftelige akkumulator i grebet på rammen af sækkevognen. Akkumulatoren svinges på plads og trykkes let fremad. Akkumulatoren klikker på plads. Hovedkontakten på akkumulatoren sættes på 1, og deres liftcar er klar. For at tage akkumulatoren fra, trækker man den ganske enkelt ud med en vandret bevægelse. Den løsner sig ganske automatisk på denne måde.
Nu kommer vi til den egentlige trappebestigning. Opad fungerer det på følgende måde. Sæt akkumulatoren i, hovedkontakten sættes på 1, tryk herefter kort på op- og ned-tasterne, indtil LED-lampen lyser konstant grønt. Liftkar er nu i opad-indstilling. Et tryk på opad-tasten på grebet sætter svingarmen med støttehjulene i bevægelse og løfter liftkar op på næste trin. Dette gentager sig, indtil tasten bliver sluppet. Det er vigtigt at være opmærksom på, at man straks selv skal følge efter, så snart hovedhjulene lander på det næste trappetrin. Det er vigtigt at holde sækkevognen parat. For at køre ned ad trappen skal man kort trykke på op-ned-tasten, indtil LED'en blinker grønt. Liftkar er nu i nedadindstilling, og svingarmen med støttehjulene bevæger sig langsomt, men automatisk til nedadposition. Opad-tasten på grebet har nu ingen funktion. Nu kan man stige et trin ned, og liftkar sænker sig i lav fart ned på det næste trin. Når hovedhjulene lander på trinet, roterer svingarmen med støttehjulene automatisk til nedadposition. I dette korte tidsrum lyser LED-displayet rødt, og svingarmen accelererer til højeste hastighed. Hold hovedhjulene tilbage på trappetrinet, indtil LED-displayet igen blinker grønt. Nedadpositionen er nu nået, og man kan igen fortsætte. Lige før svingarmen når nedadpositionen, berører støttehjulene lige netop trappetrinet og hæver liftkar ca. 10 mm. Det er normalt og bliver af erfarne brugere brugt som startsignal. Egentlig kan man allerede igen køre frem, så snart støttehjulene rører gulvet. Sådan opstår en jævn nedadgående bevægelse. Liftkar SAS er den eneste motoriserede trappesækkevogn, hvor føreren ved nedadkørslen ikke skal betjene nogen kontakt. Når man bruger trappesækkevognen, kan man få brug for følgende tip. Når man kører ned ad trapper, ændrer lastens balancepunkt sig meget hurtigt, så snart støttehjulene får kontakt. Specielt laster med lavt balancepunkt vil trække fremad. Brugeren vil hurtigt vende sig til dette pludselige træk og kompensere med en såkaldt medhjælp ved løftet. Også ved at lægge vognen 10-20 grader bagover, inden støttehjulene får kontakt, vil man kunne minimere denne pludselige trækbevægelse. Der er talrige indstillingsmuligheder af drejeledet på sækkevognen. Det er nok at bruge håndkraft til at skrue det fast med. Det er dog en god idé at efterstramme inden kørsel. Akkumulatoren sidder normalt ganske godt fast i sin holder. Men hvis man kører for hurtigt på noget, kan akkumulatoren falde ud af sin holder. Kører man på vindeltrapper, skal man være opmærksom på følgende. Når man kører opad, trækker sækkevognen indad. Altså skal man begynde udefra. Når man kører nedad, trækker sækkevognen udad. Altså skal man begynde indefra. Hvis man alligevel kommer til at sidde fast, bevæger man sækkevognen sideværts ved at køre på skrå i små træk på en trappeafsats. Blybatterierne i akkumulatoren er vedligeholdelsesfrie, tætte og genopladelige. Deres holdbarhed afhænger i væsentlig omfang
af den rytme, hvormed de bliver ladt op og afladet på. Blybatterierne holder for eksempel således til langt mere end over 1000 delvise afladninger og til over 200 gange fuldstændige afladninger, hvis man altså undgår at køre dem helt flade. Undgå derfor at køre batterierne fuldstændig flade. Genoplad akkumulatoren så ofte som overhovedet muligt. Blybatterier aflader sig selv med tiden, derfor skal den hurtigt udskiftelige akkumulator genoplades efter maksimalt 3 ugers pause. Lad ikke den hurtigt udskiftelige akkumulator stå hverken helt eller delvist tom. Sæt den altid straks til genopladning. Den optimale temperatur til opladning er mellem 20 og 25 grader. Opladeren, der sættes i stikkontakten, er ekstremt effektiv på grund af totrinsautomatikken og den digitale reguleringsteknik. På det første trin sker en hurtig opladning, på det andet trin en vedligeholdelsesopladning. For at afprøve akkumulatoren skal man blot tilslutte opladeren til akkumulatoren, uden at den er sat i stikkontakten. Efter ca. 9 sekunder fremkommer testresultatet. For at oplade akkumulatoren skal man blot oprette forbindelse til akkumulatoren. Først vises akkumulatorens hvilespænding, derefter vises det respektive ladeniveau, symboliseret med blinkende bjælker. Er akkumulatoren fyldt op, skifter opladeren over til vedligeholdelsesopladning. En overopladning er ikke mulig. På displayet bliver batterisymbolet angivet med 4 bjælker. Nu er det tid at starte op. Hele SANU-organisationen ønsker dem held og lykke med brugen af liftcar, som skåner ryggen og effektiviserer deres levering.